Hej YouTube! Hej YouTube! Og vi er tilbage her i vores lille home, hvor Jonas har lagt golf og... Jeg har lagt det birketræ vi havde. Ja, og sukkerrørene farme. Og jeg har lige lagt kisterne ind i... Og kisterne har Mikkel lagt ind i huset. Ja, og så er er bare pissegodt. Og så er det bare ejlig aften. Så er det sidste birketræ, Jonas. Hvad? Så er det lige det sidste birketræ. Jeg har ikke noget birketræ. Jamen jeg har. Fuck, vi begynder at have meget sukkerrør i den her farm her. Vi skal sgu også have en charming table. Ja, vi skal have en charming table, selvom det er sjovt. Det ser mega new ud, det gør. Ja, vi har sat der i en halv time. Det er det. Ja. Når den her er om, så har vi sat der i 40 minutter. Ja, og vi er på den mega awesome hus, synes jeg. Jeg går ud og... Nej, du havde noget træ der. Jeg skal nok gå ud og nakke noget... Nakke noget kreds. Fuck showcasen, de er bare sat helt hen til mig. Jeg tror ikke vi skal sætte mere, jeg tror mere vi skal samle på dem nu. Ja. Jeg er jo lige på tur efter med træ. Og det er snart ikke mere mad. Jeg begynder bare lige. Vi skal snart på eventyr sådan. Jo, vi skal snart på eventyr. Nej, vi skal sådan set ikke. Derfor vi hedder Mikkel og Jonas på eventyr jo. Ja, men vi har jo ikke engang fået lavet vores home endnu. Jamen, det er færdigt. Og det ser mega pro ud. Jeg tænker på, at det skal være cobblestone trapper, og jeg sådan talt noget. Det er vist ikke cobblestone trapper. Men vi kan godt nå det, hvis det er. Jeg vil gerne have cobblestone trapper. Så laver jeg cobblestone trapper. Der er crafter benchen. Det er dejligt at få lov til optagning. Jeg ved ikke, om har du egentlig sendt eller IP'en link? Sendt IP'en? Nej, det skal, jeg tror heller ikke, den gør det, fordi de har jo set vejen hen til vores hus. Så skal de bare komme over og grief os. Men mindre vi sætter faction over det, som vi højst sandsynligt gør. Det gør vi, og den hedder Bambiligam. Ja, den skal hedde The YouTubers. Sådan en faction har vi haft dengang, der hed. Hvordan kan jeg huske? Dengang vi inde på Ever. Kan du huske det? Hvor du var YouTuber. Og så, ja. Så blev det helt fucked up til sidst, og admins de nakkede os, og bum. Og serveren den er bare fucked up nu. Og alle skriver bare til Jonas. Ja, det må jeg sgu undskylde. Nu kan lukke ned for dit Skype. Og vi kan også linke med han hedder på Skype, ham der Jonas og mig. Det har vi ikke gjort endnu. Det har vi sgu ikke. Så de må være med i vores Let's Play. Ja, så kan det være, vi starter en Let's Play med. Det kunne da være, vi startede en Let's Play med en. Vi kan lave en konkurrence om den, der gætter rigtigst på, hvad jeg altid først fyrer af til nytår. Kan vi lave en konkurrence? Ja, hvor skal de vide det fra? Nej, heksehyl og... Ja, men hvad jeg først fyrer af. Ja, hvor skal... Altså... Det er jo ingen, der ved. Det laver vi dagens spørgsmål. Hvad hedder jeg i virkeligheden? Ja, det har de sgu da hørt. Nej, jeg hedder Mikkel Madsen Friis. Mikkel Madsen Friis. Slet ikke Mikkel Friis Madsen da. Nej. Mikkel Madsen Friis. Det er det, han hedder. Det er mit nye kælenavn. Mikkel Madsen Friis. Fuck, det er noget navn. Godt, jeg ikke hedder det. Mikkel Madsen Friis. Og ja, fuck, kunne det være fedt, hvis Robert Samtidig så den video.
Eller, Og en samse eller dejlige gæks. ja. For Mikkel han er skidestor Forben Samse-fan, og jeg er skidestor Gekse-fan. Og den samme så det, ja. Det er mit lille. Skal vi så ikke begynde at sige det der? Ohøj! Folkens! Ohøj! YouTube. Det siger Geks ikke. Nej. Det siger Robin Samse heller ikke. Jo, de gør. Så er det tæv, eller hvad? Vi slår ikke mere på hinanden. Der kan du bare se, hvor dårlig Mikkel han er til PvP. Han er bange for PvP mod mig. Det er fordi du snyder i PvP. Snyder jeg bare? Du snyder. Jeg bare hakser. Nej, du er ikke. Jeg hakser sgu da. Så gider YouTube ikke se vores video, fordi du hacker. Ja, jeg er fuldstændig Du hacker. er ikke hacker. Og det skal I bare lige vide, Jonas. Eller YouTube. Jonas, han er ikke hacker. Jeg er hacker. Jeg vil være hacker. Du har ikke hacker. Og du er ikke. Jeg har faktisk prøvet at hacke før. Det er skide sjovt. Smart. Det har jeg. Sammen med Mathias, eller hvad? Ups. Nej, faktisk ikke med Mathias. Fuck man, den her Sammen skov. med Philip. Proppet med træ af den her skov, jeg er i gang med at sætte sabel til. Nej, jeg kan også lige sådan der, måske der, men også deroppe, og deroppe. Fuck man. Det er sådan det. Okay. Der mangler flere trapper. Det er ikke skidt. Fuck, et hyggeligt vindue vi har der, mand. Okay, Kigger lige ind i taget. hvad nu? Vi har et vindue, der kigger lige ind i taget. Nice. Så får vi det god udsigt. Skal vi ikke smadre den nederste del af taget? Nej, men det skal jo være sådan, det går nedover. Jeg prøver lige at komme i homus og lige se, hvad der mener med det. Nu har jeg gjort det. Og strege home. Det skal komme. Og hvis I hører nogle stemmer i baggrunden, så er det bare min lille søster. Min lille søster og min lille søsters ven. De leger som lille gamlinger. Som små rollinge venner, eller fuck det hedder i deres sprog. Veninder. Veninder. The best friends forever, ever, eller hvad fuck de siger. Fuck. Hvad er det, man skal sige? Det er klamt sige. Det er for klamt sige. Au. Men I vil nok ikke komme til at se nogle Tekkit-episoder med mig, Jonas. Det har jeg også sagt i min første video, at der er nok ikke kommet noget tækket fra min side. Ja. Det lægger lægger jeg nogenlunde i Tekkit sådan. for mig altså. Ja. Mikkel kører fint. Ej, fordi et lille legspike, så ryger jeg ud af det hele. Seriøst? Ja, sgu da. Har jeg fortalt dig? Nå ja, for helvede. Er det ikke skide irriterende? Jo, det er faktisk ret irriterende. Det er derfor, jeg aldrig spiller det. Selvom tækket er det bedste. Nogle gange. Det er nogle gange. Andre gange er det lort. Vil du have det sidste, jeg har? Nej tak. Vil du ikke? Nå, så spiser jeg den til. Jo, det kunne sådan set godt. Jeg er ret sulten. Okay. Jeg har lige spist den. Nå, fuck det. Det var en zombie, jeg kigger op på tag. Det må sgu ikke fange mig. Går du op på taget? Jeg går og laver taget. Vi skal også have et skorsten. Det laver vi bagefter. Vi spiller en røv i. Ja, kan vi ikke. Det kan vi kun med sådan OP. Det kan jeg få en, Ikke mig, der sprang en creeper. jeg får en OP til at give os det. Ja, Jeg er god til at plage. du er også god til at få bag. På hvad? Og plage. Og det er lidt dejligt at æver, fordi her så starter man ikke med det der lort på. Nu er det stormen med knogler, kit PvP, det er lort det der. Så kan man da lave knogler til dumme.